og sådan her. For Jenner, og den finder Mbappé. Og hvad så Mbappé? Nu scorer han til 1-0. Det er godt spillet. Ronaldo, Neymar. Skub tør en skub mere. Ronaldo, Ronaldo, nej, nej, nej. Så han ligger godt direkte på manden. Der er muligheden videre sejren. Ej, det er godt det der! Nus, nus. Så kan der komme mulighed her til Jenner. Det er så rimelig godt tilfreds nu. Måske det er ham coachen, der har fat i ham og siger, bror, der skal score sådan nogle kasser, hvis man skal spille på det her FIFA-hold. Åh, Jenner lige ved at straffe. Så bliver det straffende, ja. Meget kontrolleret i sit spil i hvert fald. Neymar, Jenner, måske det er godt det her. Det er en 2-3 gode regler. Åh, så er der plads her til Zlatan, så kommer de første kasser. Der var den! Der var den! Det kan være, der kommer noget til bagerste stolpe. Neymar tæmmer den. Ikke helt nær så gammel. Nej, men jeg glæder mig til gengæld, fordi han er ved at være der, hvor det er på tide at stoppe, og det betyder han nok helt sikkert. Det er farligt det her, Mbappé! Det kommer, det var turen på, det gør han. Og det er de her Optimus Prime. Et angreb her, det kan han godt. Ronaldo kommer ind i feltet, langt ind i feltet, Ronaldo! Det går ind! Åh, det er godt. Nu scorer Mbappé. Nej, det gør han ikke. Cancelo, det bliver i stedet for Ronaldo! Ja, det var ærgerligt. Godt, Niel. Øj, hvor er det godt det der! Fint. God boldbehandling her af Jenner. Oj, det er godt mål, det der. Det er også godt, det her. Ej, det er glimrende. Hvor er det godt, det der. Så returkampen, som kan man sige, er en endnu større overraskelse. Vi har set Jenner spille godt mod Esbjerg i dag. Noget godt FIFA her. Altså, det her det var lidt det mål, vi ser i første opgør. Og det her det er vinde 1-0. Så har han vundet. Og det er egentlig det der går hen og afgør det sidste. For West Ham, det vil sige, at han er ofte på ugens udvalgte hold. Det er god ting. Mbappé! Igen! Der er det godt lavet. Og så stolpe, han får faktisk ud på, øj! Der vandt Rabeck faktisk med 3-1 over Ralle. Lad os prøve at se, om Ralle kan komme foran med 3-0. Så har vi sat mål mere. De spiller begge to på holdet. Simon og Kåre. Yep. Øj! Nej! Stolpe også så. Er det offside? Den grad. Øj, det er godt det her, Ralle. Ej, en skud finde mere. Nej, det er flot. Man skal være skarp på de her dødbolde, når man lige får muligheden. Ja. Øj! Der var. Øj, det kan spille videre, Ralle! Han var blevet drillet af Haaland noget tidligere. Lad os lige prøve at se den her. Og godt fra start, og det ser ud som om, at okay, den her den bliver ligesom sikret efter første kamp. Og så kommer der, så kan holde den stille og roligt hjem. Det var noget af en overraskelse, som man må sige, at Horsens... Ja, de kunne egentlig stille to hold. Ja, det kunne de. Om at det var den bedste præstation i løbet af aftenen, fordi det var så kontrolleret. Så hurtigt kan det gå! Så virker det som om, når han endelig skal steppe op, så gør han det også. Og der ligger han! Men så går det altså også frem igen. Der er plads på bagerste stolpe. Det ser han også. Der! 2-0! Det er godt. Ja, det må man sige. Kører Mercuso på ham! Det er vildt, det der! Godt læst, der flere omgange. Alligevel så lander den til ligge. Det burde jeg have. Det kunne ligne dig at have det i hvert fald. Og en kasse her, så bliver det sjovt. Ronaldo! Ja. Nok ind mod... Van Dijk! Men det er klart. Der var det! Ja,